Er vi i gang? Okay, første pointe. Det er, at Walls siger, at oprustningen har en positiv indflydelse på verdensfreden. Der vil altså ifølge ham opstå sådan en nuclear peace, hvilket er en positiv konsekvens af sikkerhedsdilemmaet. Han siger, at stater opfører sig mere fredeligt over for andre stater, når de har atomvåben. Så det vil altså sige, at det at have atomvåben er en måde at opretholde en trussel. Men ifølge Walls er det ikke hensigten for nogle stater, der har atomvåben, rent faktisk at bruge deres atomvåben. Han lægger altså meget vægt på den hårde magt, og det er gennem militær styrke og atomvåben og nuclear peace, at man kommer frem til verdensfreden. Og anden pointe. Ifølge Walls, der er bipolariteten den mest stabile for verdensfreden. Så det vil så gøre, at USA ikke har helt så frie tøjler, og at hvis der er bipolaritet, vil der være mere begrænsede udfoldelsesmuligheder for supermagten. Og ifølge Walls, der er Kina den mest sandsynlige magt, der kan blive den anden pol i en fremtidig bipolaritet. Det vil altså sige, at han ser verden opbygget af enheder i form af stater, som har den dominerende magt i verden. Ja. Det var det. Andreas, stop. Det er så travligt, det der. Er du klar? Okay. For det første mener Kenneth Walls, at fred opstår på baggrund af spredningen af blandt andet atomvåben, med det formål, at man udelukkende afskrækker fjender. Dette vil en idealist mene er en forkert måde at anskue forholdet mellem staterne på. Denne form for anarki i forhold til atomvåben er ikke positivt, men i stedet for atomvåben menes der på baggrund af den idealistiske holdning, at en rigtig fred opstår på baggrund af fornuft og tiltagende interdependens staterne imellem. Walls argument om atomvåben vil kun modarbejde fremskridt, da det ikke styrker et samarbejde staterne imellem, når USA handler udenrigspolitisk kun for egen interesse. For det andet argumenterer Kenneth Walls ud fra en idé om et verdenssystem, hvor det kun er statslige aktører, der har magt. Det er en klar forsimpling af den korrekte verdensordning. Ifølge idealisterne menes der, at NGO'er og IGO'er og organisationer som FN også har utrolig meget magt. De anerkender dog, at der findes supermagter, men de andre aktører har også fået en større magt i verdenssystemet, og magten er blevet langt mere spredt ud. For det tredje mener Walls, at organisationer som FN ingen magt i det anarkiske internationale system. Det er forkert, eftersom denne fred netop opnås gennem kollektiv sikkerhed ved organisationer såsom FN, der kan holde landene i skak gennem sikkerhedsfællesskabet. Stop så, Andreas. Okay. Kan du ikke lige tage en ny? Tag lige en ny. Ups, det kan jeg sige igen. Må jeg sige igen? Det er en måde, jeg ved ikke, hvad jeg skal der. Det er en måde,